Velkommen tilbage YouTube til noget Alien Isolation. I dag der skal vi videre i det her spil her, og hvad vi skal gøre, altså i dag der er jeg sgu lidt nøje med. Nå ja, jeg har sat undertekster på, så det håber jeg selvfølgelig godt kan lide, fordi som bare have på, fordi det kan jo være, at folk måske gerne vil have på, så derfor tænker jeg sådan lidt, hvorfor ikke er det på og sådan noget, så derfor tænker jeg sådan lidt, hvorfor jeg springer tid over her, det er fordi, at det er herinde, ikke? Jeg gider ikke at fortælle, fordi I ved nok allerede, hvad der kommer til at ske, ikke? Og allerede når jeg ser det på den måde der, så gider jeg ikke. Så gider jeg sgu ikke, altså. Nu skal den her kode for sjovt her forkert, ikke? Selvfølgelig er det forkert, altså. Det er jo mig, der spiller det her. Oh god. Jeg måske hvis det lagger på streamen. Jeg ved ikke helt hvorfor det kommer til at ske nu, men det var den ikke sidst da jeg filmede. Men jeg håber jeg ikke kan mærke det så hårdt. Skal jeg sige what the fuck. Og der er selvfølgelig ikke noget i. Jeg ved ikke om hvorfor jeg kigger overhovedet i de der fucking kasser, altså der er jo ikke en skid i, altså. Se hvad skal der ske. Fuck er... Var det flere kasser? Oh god, jeg gider ikke at trykke det her, man. Fuck det her. Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Hvad skal der ske for den der bog der? Look at! Den der hale der, ikke? Den hale der, den har bare sin egen verden. Jeg har fået så mange kommentarer fra mine venner, mand. Og for nogen, det skal jeg på, mand. Du tændt af et døvblod, altså. Okay, den gik op, tror jeg. Vi skal bare åbne den her så hurtigt som muligt her, så fuck vi bare af, ikke klar? Fuck vi bare af herfra. Sådan der. Fuck off. Tager vi den her. Og så åbner den her, så kommer vi af. Men det har jeg ikke været her. Door is locked. Hvad snakker du om? Jeg saver lige her, ikke? Fordi når vi mødte den, og nu gider jeg ikke mere. Nu tager jeg hjem. Fuck alle de der ting, vi skulle. Hun havde så mange planer her i livet, ikke? Fuck det. Så er jeg hjem. Det kunne høres, det der. Jeg havde glemt, hvor fuck jeg skulle hen. Vi skal ned. Det er det, jeg husker. Vi skal ned. Eller skal vi op? Oh god, den kan komme ned derfra. Det værste ved det her spil, det er, at man har taget det på det højeste. Og at man har så mange muligheder for, at man møder den i starten allerede. Ikke? Og så hørte jeg, at man bare en lille smule larm. Så vil den komme ned. Fuck! Og det gider jeg sgu egentlig ikke, altså. Nu må jeg sgu indrømme. Giv den her break, ikke? Fuck det her, man. Godt. Vi fucker af herfra, og så siger vi bare fuck det her shit, altså. Let's go move it out. Fuck, en gun.
Oh god! Nu skal jeg bare væk herfra. Hej ven! Bare væk herfra. Fuck, det er skjort. Fuck mig. Taylor. Fuck mig, man. Okay. I can do it. I can do it. Don't give a fuck for this fucking alien, man. Don't get the fuck this shit out of it. Jeg mener faktisk ikke, man møder den her. Fordi at man skal jo sådan set ind. Jeg kan nakke den. Eller nej, det kan jeg faktisk ikke. Ej, det er crafting. Vi laver lige noget med det her, fordi at vi laver lige alt det her, som vi kan. Bare lige... Okay. Okay, det der, det mangler vi for at kunne lave den der ting der. Går vi hen igen, og så lader vi være med at dø. Hvorfor gør jeg det her? Hvorfor gør jeg det her? Jeg gider ikke. Jeg siger op. Alien. Alien base. Hvorfor skal den larme så meget? Er den bag mig? Jeg kan høre den. Oh god. Den kommer. Lom den der, din fuck. Det værste er, at jeg nu går ud fra den dør, jeg skulle ind i. Give me a break! Jeg har totalt nøjeren på lige nu. Det værste er, at jeg bare har lyst til at sige YOLO. Men jeg skal hen. Oh, den er dernede. Oh my god.
What the fuck? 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 What the Hvordan kan den komme derned? Hvad er det for noget kont? Shit. Man skal være inde i. Hvad skal der ske? Vi har 10 minutter igen til at overleve det her pis. Hvad skal der ske? How the fuck even the shit? Ej, lad mig lukke dig om. Åbn den lort. Kan vi ikke høre en skridt? Sådan gør sådan noget. Oh god. Oh god. Jeg er en kont. Jeg er en idiot. Hvorfor går jeg op overhovedet? Hvorfor gør jeg det? Hvor mange gange er det egentlig, jeg har været død lige nu? En af mine venner, han sagde faktisk, at der var noget, der hed en achievement, der gjorde sådan, at, at du faktisk skulle overleve hele spillet, uden at dø. Den achievement har jeg allerede mistet. Hvis du var en cunt lige nu, Alien, ikke også? Du stod lige der, ikke? Jeg har aldrig taget nøglen på lige nu. Lad være med at sige, den dør, den er lukket. Please. Please. Jeg troede lige, der var en vej op den ku her. Man. Fuck, jeg er gået amok. Det er lige som, jeg kan høre den første gang. Her er jeg gemmer før. Okay. Når vi er her. Er det eneste jeg skal huske på, at lige så snart den kommer herhen. Løber jeg. Hvis den står dernede igen, ikke også? Jeg mener sådan i Alien-filmen, det der er sådan, at den er blind, hvilket jeg alle sammen tror jeg ved. Og så er det sådan, at den kan fornemme ens
ved det ikke, mand. Okay, jeg kan høre den. Ind! Fuck, jeg er en pussy. Pussy! Ved I, hvor fucking nøje han det her det er? Ikke fordi det er så meget alien, men det er bare, hvor fuck den står henne. Fordi når jeg tager på det sværeste, det er det sværeste. Og det hedder jo fucking test, fucking survival test, eller fucking hedder survival test. Fucking nøjeren det her. Det er mit safe room, det er oppe på trapperne, der hvor jeg kom fra. Og vi har lidt tør for tid, altså jeg gider ikke, altså. Hvad skal der ske her? Det værste er, at jeg løbet ind i fucking skab, og jeg ved ikke, om den kan høre de reflekser, hun har, fordi hun er pissebelastende bare for at gå ind i den drutte skab og lukke døren. Okay. Jeg prøver. Sådan der. Nu gemmer vi, og så går jeg herhen. Og fordi jeg kan. Fordi jeg er idiot og går ud igen og sådan noget. Lige om lidt. I hvert fald, hvis vi har tabt til smør på her. Jeg er på kunstig min kår. Og håber i hvert fald, at vi går godt i dagens video her. Fuck, det var nøjeren egentlig. Jeg kan få den egentlig nøje. Har I egentlig sagt, at jeg skulle spille det her? Men vi ses meget snart i næste episode og se, hvordan det egentlig kommer til at gå i Alien Isolation. Part 5, tror jeg det er, eller del 5 er det så mere. Så vi ses, og... Og oh, hej. Jeg kan ikke engang gå ud igen. Ses meget snart.